Velkommen til Kunstkalenderen. Er det her maleri malet efter et fotografi? Det er sådan en fornemmelse, man kan få, når man kigger på rigtig mange af Hammershøjs værker. Og der er ingen hemmelighed, at han var meget inspireret af fotografiet. Han brugte det på forskellige måder. Dels som direkte arbejdsværktøj, del som en inspiration for et motivvalg, og så også noget helt tredje. Men hvad var det særlige, som Hammershøj her ud af fotografiet og brugte på sin egen måde i maleriet? man kan sige, at Hammershøj er i den grad opmærksom på fotografiet og fotografiets muligheder. Og det var en tid, hvor fotografiet levede i bedste velgående. Den her tegning fra Knud Gamborg, der fornemmer man jo et tilløbsstykke. Det her er fra facaden af en fotografforretning, og der er rigtig mange, der skal ind og se, hvordan andre ligesom har lavet iscenesættelser fra hjemmet og dem som personer. Og det var også noget, som Hamershøj, familie Hammershøj kendte til. Det her er øh, en ung, Willem Hammershøj, det er hans storebror Otto, og det lille søster Anna. Og det her, det er så senere, hvor Hammershøj ja, ser lidt anderledes ud, end han plejer at gøre. Men Hammershøi brugte også fotografiet som et arbejdsværktøj. Det her er forlåelsesbilledet, det er fotografi fra 1890, som er kvadreret op og brugt som forbillede til maleriet fra 1890. Det her er et noget opstillet fotografi hjemme fra øh, familien. Det her er af Anna Hammershøi, det er Frederikke Hammershøi og det er bedstemoren Augusta. For at forstå nogle af de ting, som Hammershøi tager med over fra fotografiet, er det her meget godt. For der er nogle detaljer her, som øh, hvis vi lige går lidt tættere på. Man kan se, at lyset går ind og rammer en glasramme, som man ikke rigtig kan se, hvad den forestiller. Det er altså også noget, vi ser ret ofte i Hammershøis malerier. Her i baggrunden er der også en maleri, som jo så er mørknet så meget, at vi kan heller ikke rigtig se, hvad det er. Men der har vi altså lys og mørke, og over i glasskabet har vi en refleksion af lyset igennem et gardin, som ryger over i glasset og spejler sig. Der er ingenting, der er tilfældigt i det her lidt opstillede fotografi. Læg mærke til, at Anna, hun læser i en bog eller et hæfte, og man kan ane, at der står tårnet, som var et kreativt kunstnerisk tidsskrift. Og inde i lige præcis den her udgave, der er der en tegning, som Svend, altså lillebroren, har lavet. Så han er også med indirekte i det her fotografi. Den store kunstneriske interesse for fotografiet for Hammershøi, formodentlig da han møder Valdemar og Møller, som dels er maler, men også fotograf. De møder hinanden på kunstnerens fri studieskoler. Og interessant er, at Valdemar og Møller er en, som i starten af 90'erne også tager til Skagen, og han er den eneste, som Anna Angar har malet på portræt af, som hænger i spisesalen, og det var, fordi hun så noget særligt i Valdemar, nemlig lyset. Valdemar Svindheiler Møller maler de her to små værker op fra, øh, fra Skagen, og øh, det er jo ikke så meget det, at det er et skur, men det er jo mere øh, lysets refleksion i vinduerne, og her den måde at gengive lyset ude øh, på vandet er er meget okay, som vi siger. Og Valdemar Sjönerd Møller som fotograf for skabt en anden sammenhæng i fotografiet end man normalt så på det her tidspunkt. Lad os tage et eksempel. Det her er Anna Hammershøi. Men hvis vi kigger herover, det er Valdemar Sjönerd Møller der har taget det. Og hans ønske er jo ligesom at få lyset til at spejle sig ind i personen, så det bliver et helt andet udtryk. Og også ligesom fornemme, at Valdemar Sønheim Møller nærmest kærtegner Anna i det her fotografi. Men hun havde en anden kæreste, så den gik ikke. Han bliver gift. Sønheim Møller flytter til Frankrig og får stor anerkendelse der som solmalerne og fanger jo lyset. Han sådan kiggede direkte ind i, i lyset. Han dør desværre alt for tidligt. Men i den her anmeldelse af en retrospektiv udstilling i Liège i 1908 står der. Både har der Møllers fotografier og malerier og originale og gennemført eksperimenterende i en grad, da ligesom værker af hans samtidens kunstnerkollegaer Hammershøj og Willumsen vagte opsigt i samtiden. Fordi de ændrede billedkunstens udtryk og afprøvede for eksempel ekstremt mørke eller lys i deres grænsesøgende billeder. Og det er jo lige præcis det, der også er i spil i vores maleri lyset, skyggen. Vi har en fornemmelse af, at Hammershøj er i stand til at tænksliggøre og give lyset en stoflighed. Der er altid noget. Der er aldrig ingenting.